Og inden vi tog 4 dage på tur, hvor jeg pakkede 2 store sportstasker, og der købte jeg en ost. Og den har været med 4 dage, ikke kølt ned. Jeg overvejede lidt, at jeg skulle sende den rundt. Men jeg er også bange for indpakningen, den efterhånden er ved at være sådan rimelig brudt. Vi skal nok komme tilbage til den her. Vi kan lige stille den her, og så håbe på, at den kan stå lækkert ned. Vi skal nok komme tilbage til den. Er I klar på at høre lidt om omkostningen ved at være kedelig? Kan vi godt lige prøve igen. Hvad sker der? Er I klar? Ja. Jamen lad os komme i gang. Det starter fra, hvad jeg huskede allerbedst fra folkeskolen. Det er det her stativ, vi kørte ind. Så jeg der er lidt yngre end mig, det kan godt være, at I lige nåede at komme i den her transformationsfase, hvor I tænker, hvorfor er det så stort? Og var der reelt en mand ansat til at komme ind med det stativ? Yes, det var der. Det var altså super sød. Jeg vidste, når det her stativ blev kørt ind i klasseværelset, så skulle jeg til at have den bedste undervisningsteam på hele dagen. Fordi nu var det tid til film. Det var lige meget hvilken film, men bogen den blev pakket væk, og så var det filmtid. Vi starter oplægget. Og der er en, der lige skal snakke i telefonen. Jeg synes, jeg hørte en ringtone. Det var mig, de kører bare. Vi skal se film. Vi skal starte med at se film. Inden da skal jeg lige høre, hvor mange har set filmen Festen. I op med lappen. Ja, det er mange. Forstår jeg godt. Scorer 8 på IMDb. Thomas Vinterberg, Ulrik Thomsen. Fantastisk film. Til jer, der ikke har set den, så skal I selvfølgelig lige have en chance for at være med. Så her der er referencen. Men allerførst vil jeg gerne holde min tale. Jeg har skrevet 2 taler. En er grøn, og en er gul, og du kan selv vælge, hvad for en det skal være. Den ene er grøn, den anden er gul. Jeg vælger den grønne. Så til jer, der har set filmen, den tale indhold, det er ikke det, vi skal ned af. Men jeg har taget lidt metodikken og tænkt, det kunne være sjovt, hvis det var, I var med til at bestemme, hvad der skal ske nu. Så jeg har lavet 2 introduktioner. Den første, der skal vi lege Byen sover. Den kan være lidt farlig her klokken 9.37. Nummer 2, det er, at vi skal høre om dengang jeg købte en rød Ford Fiesta i en alder af 17 år. Hvor mange vil lege Byen sover? Op med lappen. Okay. Okay, jeg er ikke nødvendigvis super langt, men 30. Så vi tager den røde Ford Fiesta. Okay, så historien om den røde Ford Fiesta er, at da jeg var 17 år, der spurgte min kære onkel mig, om jeg kunne have lyst til at købe hans bil. En rød Ford Fiesta fra 1997, 1,3. Mega velholdt. Han havde sørget for virkelig at passe godt på den. Den har ikke kørt ret langt, og han sagde, ved du hvad? Fordi du er i familien, så kan du få den til 6.000 kroner. Og det var et tilbud, man ikke kunne sige nej til. Men jeg havde også et helt år, inden jeg rent faktisk fik kørekort. Og nu når jeg brugte så lidt på bilen ved at købe den, så tænkte jeg, at jeg kunne godt bruge lidt mere på måske lige at gejle den lidt op. Så jeg startede med at købe et anlæg til 8.000 kroner. Jeg er fra Odense, altså giv mig en chance. Det her det er direkte billeder. Der er kæmpe bas i bagagerummet. Der var ikke nogen plads til oppakning. Der var et stort forstærker, der var højtaler i hattehylden, der var højtaler i siden. Den her bil, den gejlede jeg så meget op. Og så bagefter tænkte jeg, det kan godt blive vildere. Jeg kørte til Hansen, købte det billigste gejl, nogle lækre modder og fik den spraymalet sort i plastikken, polerede den rød op osv. Så den dag jeg blev 18, der kunne jeg gå ud og gøre de fynske landeveje super utrygge. Den her bil, det var en bil, man vidste, der kom, inden man overhovedet så bilen. Vi har kørt med vinduerne ned og musikken helt op. Selvfølgelig også, når de så bilen, mine kammerater eller andre, så vidste de, den der røde bil, det er Morten, der kører den. Hvis jeg køber en rød bil i dag, så er det nok lidt noget andet. Men den her bil, den hjemsøger mig stadigvæk. 10 år efter spørger de stadigvæk, den der bil, den var sgu da fed. Det stod så meget ud, og lever den stadigvæk? Det gør den ikke. Den er ikke for resale, den er død. Jeg har købt den lidt for meget til. Men det her idé om en rød bil, hvis vi kigger på, hvordan sådan bilfarverne er skiftet hen over årene. Men hvis jeg i dag sagde til mine kammerater, jeg har købt en rød bil, så vil de spørge mig, hvorfor? Hvad med sort, hvid, grå eller noget andet? Fordi det er ikke ret populært at have en rød bil. Hvis en af jer har en grøn eller en gul bil, så er I sådan top 1% i Danmark i forhold til biler. Så der er virkelig unikke. Men det er fordi, de her sådan mere neutrale farver, de er faktisk begyndt at tage over. Og det er ikke kun biler, hvor det sker. Did you know that McDonald's used to look like this? But now, it looks like this. Yes, and it's not just McDonald's. The entire world is slowly losing color. Let me tell you why. See, back in the day, the world used to be filled with vibrant colors. But now, it's all gray and boring because of brands. Yes, big brands used to have vibrant colored logos, but slowly switched to boring colors so that they can please a lot of people in lots of countries. And naturally, everyone else also started switching to boring colors. But this needs to change because colors are
important. They make us feel happy. They tell the world who we are. Without color, we won't have beautiful cities like this. And food like this. The world needs more color, not less. The world needs more color, not less. Det kan vi måske også prøve at kigge på i forhold til sådan bare generel farveudvikling, hvordan vores hverdag er. Det her, det er farverne, som vi bliver mødt af hver eneste dag. Som vi kan se, så er det lidt ligesom med bilerne. Vi går over til de her grå, hvid, sort osv. Det har taget et kæmpe fokus. Det er det, som vi måske i høj grad kan kalde sådan nordisk minimalistisk design. Men det er også et design, som ikke træder nogen over tæerne. Lidt ligesom man fortæller videoen. Brands har også adoptet det her. Og det er for, at man kan passe ind til en rigtig stor målgruppe. Man vil gerne være alt for alle. Jeg synes, det er sørgeligt at se, at vores verden den er blevet sådan mere grå og kedelig. Fordi da jeg boede hjemme, jeg kan huske fra min barndom, når jeg gik ind i vores bryggers gule klinker, gik ind i gangen grøn tapet, ind i stuen, der var ikke den farve, der ikke var repræsenteret. Altså der var pang fuldstændig. Og hvis jeg går hjem til mine forældre i dag, så kan det være, at min mor lige har lagt sådan et grønt tæppe på sofaen, for lige at give det lidt spice. Men alt andet er jo neutralt. Og det er præcis det samme, som vi ser, om det er digital marketing eller i vores hverdag. Det synes jeg er en lille smule deprimerende. Nu vil I ikke lege byen sover, men jeg har lavet dem. Altså vi skulle hen og have lukket øjnene, I skulle gætte på, om I kunne huske 3 annoncer, hvorfor I kunne huske dem, og hvorfor I ikke kunne huske dem. Men lad os holde over til problemet i stedet for. Fordi det skal selvfølgelig ikke bare handle om min bil og farver i hverdagen. Det skal handle om, at vores hjerne generelt set faktisk er blevet mindre hen over de sidste 2.000 år. Der er en, der har undersøgt vores kraniestørrelse hen over de sidste 2.000 år og fundet ud af, at vi faktisk har fået mindre hoveder. Ikke mig, men I har, helt sikkert. Og det her, det burde jo egentlig korrelere med, at vi så har fået en mindre hukommelse, eller en dårligere hukommelse. Det er ikke tilfældet. Vores hjerne har faktisk tilpasset sig det her kranies størrelse, så vi har nogenlunde den samme mængde af hukommelse, som vi havde for 2.000 år siden. Hvis man er en digital multitasker, det vil sige, hvis I for eksempel ser TV2 Play, og så lige tager telefonen op i lommen imens, jamen så er en digital multitasker. I er vant til at have flere screens kørende. Hvis det er, I gør det, så har jeg faktisk en gennemsnit lavere hukommelse end alle os andre. Så fokus er, vi er faktisk blevet enten lige så gode til at huske, som vi altid har været, eller en lille smule dårligere. Og hvis man kigger på, hvor mange Shopify-shops, der er blevet lavet hen over årene, så er det jo bare Shopify. Men jeg tror godt, vi kan lave en stor fed streg under konklusionen. Der kommer flere og flere brands, vi skal forholde os til. Det betyder selvfølgelig, at vi, når vi kigger på det globale, digitale marketing spend, vi bruger flere penge på digitale annoncer. Selvfølgelig gør vi det. Flere brands, flere penge i maskinen, så vi får flere annoncer, vi får flere brands, vi får flere ting, vi skal forholde os til, selvom vi ikke kan det rent hukommelsesmæssigt. Så rammer vi det, der hedder det information overload. Det er den graf over annoncepåvirkninger. Annoncepåvirkninger er ikke kun digitalt. Det kan også være print eller word of mouth eller whatever det kunne være. Alle former for en skjult eller en direkte annonce. I 1980 der fik man ca. 400 om dagen. I dag der ligger vi i Europa på et sted mellem 5 til 10.000 annoncepåvirkninger om dagen. Der er helt sikkert nogen, der sidder og tænker, at det kan ikke være rigtigt. Det er jeg ikke bevidst om, og det er helt korrekt. I er kun bevidst om, at I ser ca. 98,5 annoncer om dagen. Alt andet det har I sorteret ud, før I overhovedet har lagt mærke til det. Hvis vi så tager de 98,5 af de her annoncer, I kan huske, at I rent faktisk har lagt mærke til, jamen så er vores hukommelse, den er 1-2%. Så der er vi altså nede på et meget lavt tal, hvis vi starter på enten 5 eller 10.000. Det er en grovfiltrering, vi laver hver eneste dag. Hvis jeg ser kontant, så har der for nylig været et afsnit, der hedder Taget på sengen. Og der møder vi Per her, som er ekstern lektor hos CBS. Han siger heldigvis nogle kloge ting, og jeg har taget nogle af dem med. Fordi på et eller andet tidspunkt, så når man jo et mætningspunkt. Vi er jo i en situation nu, hvor at vi som forbrugere hver eneste dag bliver eksponeret for mere end 10.000 påvirkninger. Og det gør, at det bliver sværere og sværere at trænge igennem ind til vores hjerner, så man har sådan en effekt af, at man skal egentlig gøre dobbelt så meget for at nå den samme effekt, som man skulle for nogle år siden. Dobbelt så meget for at få samme effekt som for nogle år siden. Det er jo ikke sådan en super god nyhed, jeg fortæller jer her. Men det er rigtigt. Og hvis vi spørger Head of Product hos X, altså Twitter, jamen så er der en prediction, der hedder fra februar af, om under 90 dage, så kommer vi til at stå i en kæmpe storm af indhold. Og det er på alle de kanaler, hvor vi ikke kan beskytte os selv. Det vil sige vores e-mailindbakke, vores LinkedIn, vores Facebook, vores Instagram, vores TikTok osv. Alle de her open channels. Der vil ikke længere bare se AI-genereret LinkedIn-post. Nej, I vil se creators, som har bygget deres profil op, men ikke eksisterer. Altså content creators by AI. Det er jo heller ikke super sådan dejligt at høre. Okay, vi kommer til at få en masse AI-indhold. Der er en, der nævner, jamen det kan faktisk godt blive endnu værre, hvis man lige tænker over det.
Fordi vi har jo egentlig kun ramt sådan en tip of the iceberg. 99,9%, jamen de aner ikke, hvordan man gør det her, eller begynder at gøre det endnu. Så vi har måske kun set 0,01% eller 0,1% af det her. Det kan blive meget vildere, og det kommer til at blive meget vildere. Men han slutter også af med en note, hvor han siger, at jeg er rent faktisk optimistisk. The future will benefit human emotional communication. Tænk, det er lidt ligesom fashion. Det her, det er så simpelt, så alle, uanset branche, industri eller produkt eller service, kan adoptere det. Den første, det er følelser. Følelser, det kunne fx være krig. Krigen er den følelse, der påvirker vores hukommelse allermest. Jeg ved også godt, det kan være svært at bruge krigen hele tiden. Det er der ikke nogen, der kan, eller nogen, der skal. Men krigen er det, der aktiverer vores hukommelse allerbedst. Det kunne også være angst, det kunne være frygt, det kunne være glæde, det kunne være kærlighed, troværdighed. Der er mange følelser, som hvis vi lige nævner dem, så er der faktisk flere, end vi regner med. Men alt det her, det gør, at jeres annonce rent faktisk bliver husket. Hvis vi kigger på nummer 2, så er det relevans. Den første del af relevans, det er den klassiske med, hvis vi serverer den perfekte annonce til den perfekte bruger, på den perfekte platform til den perfekte tid, jamen så har vi ramt et relevant punkt. Det er i forhold til, hvor de er henne i deres awareness journey. Kender de deres, altså er de bevidste om, de har et problem, eller har et behov, eller kender de vores produkt, eller hvad er det, der skal til. Men vi kan også snakke om timingsmæssig relevans. Den sidste, det er ægthed, autenticitet, personlighed, hvordan vi bygger troværdighed, hvordan det går fra brands til personer. Det er de 3 stabile byggesten, som alle kan implementere. Og der er selvfølgelig eksempler på det her. Jeg vil give jer nogle nye eksempler for nogle brands, der gør det i dag. Men jeg vil også give jer nogle eksempler fra nogle år siden, som jeg håber, I stadigvæk kan huske. Lad os starte med de nyere eksempler. 5K, 10K, 20K, woo! 1K. Okay. Alle kender den der person, man møder om morgenen ved kaffemaskinen og spørger, nå, har du haft en god morgen? Og han svarer, eller hun svarer, ja, den har været skøn. Jeg startede med at stå op der tidligt om morgenen, så løb jeg 21,6 km, så gik jeg hjem og bakke boller, så blev klokken altså også 5:15. Vi kan have det her annonceeksempel inden for relevans, fordi det er noget, vi kender. Vi kender lige præcis den ene person, men vi kender også måske den anden person, som kunne være os selv. Man har løbet 500 meter og tænker, nu kaster jeg min lunge op. Det her, det er helt normalt, det er relevans, og det er noget, vi kan spejle over i vores eget liv. Vi kan også tage et andet eksempel. Det kunne være Jägermeister, der den 1., 2. og 3. januar rammer det, der hedder timingsmæssig relevans. Et meget simpelt kreativ. Der er ikke nogen grafisk vidunder, der har lavet det her. Undskyld og godt nytår. Det er produkt og timing perfekt koblet sammen. Vi kan også tage Gavmil, som greb at tryk, de kom lidt i medierne, og måske nævnte, de tjente lidt for mange penge i forhold til, hvad der virker sundt i en konkurrencesituation, og hvordan forbrugerne måske ikke altid er lige glade for valget. Jamen, så laver de selvfølgelig en annonce og siger, jamen, altså vi er faktisk sat i verden for netop at gå ind i det her marked og sige, det kan ikke være sundt, der skal være noget sund balance i det. Der rammer de noget PR-mæssigt relevant, det er op i tiden. Og så er der Brad is single. Jeg ved ikke, hvor mange af jer husker, at Brad Pitt blev single. Han er helt sikkert blevet med en gang. Der var en i Aalborg, der skrev, woohoo! Helt sikkert en, der råd direkte de hjem, da han blev single. Ryanair, de ramte den timingsmæssigt relevant. Det er ikke super produkt, men de ramte med, at alt snakkede om, at Brad Pitt er blevet single. Derfor der kan du booke en one-way trip, 169 kroner. Så rammer man timingsmæssigt relevans. Så blev det december. Det er jo en dejlig måned for de fleste, men her i huset, der er det altså lidt anderledes. Arne, han er besat af fyrværkeri. Har du set mine briller? Hvor mange kan huske den her? Op med lappen. Er det ikke fantastisk? Den her er jo ikke ny. Den er minimum 5 år siden, den kørte i tv. Og så kan I huske den største del af jer. En ting er grin. Så jeg vil vædde på, at hvis jeg må fikse valg og sige, nu kører vi bare den her igen i samme kvalitet, jamen så vil den virke lige så godt, som den gjorde den her gang. De ramte den spot oven i forhold til produktfedt, men især med brug af følelsen, grin. Man kan også have taget nogle andre eksempler. OK med, der kommer spyd. Eller en lidt mere nichet en, men det er fordi huset det er skævt. Så der er mange gode eksempler på grin, som netop er noget, der virkede for nogle år siden. Det vil stadig virke i dag, og det vil stadig virke om 5 år, fordi det er så veludført. Og så skal vi ikke snakke ad-fatigue. Så skal vi snakke om, hvor mange penge har vi kan bruge på den her annonce, og så skal vi blive ved og ved og ved. Men vi reagerer forskelligt. Der er helt sikkert nogen, der sidder og tænker, at vi kan ikke lave noget, der er inden for grin.
jamen så prøv at tage listen over alle følelser, der overhovedet er. Jeg fik en annonce den anden dag, som jeg på en eller anden mærkværdig vis fik stoppet op ved, hvor at første hook det var, at du er også bange for at tabe håret, inden du bliver 30. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle have den annonce, men der bruger de jo både angst og frygt, og ved at jeg kommunikerer ind i mig selv sådan, gud, det kan være det lige om lidt. Så er det altså bare one-way trip til Tyrkiet. Men angst, whatever det kunne være, tålmodighed, glæde osv., der er mange forskellige følelser, som vi kan inkorporere i vores kommunikation, der gør, at man føler, at man bliver talt til, i stedet for at blive talt udenom. Det skal selvfølgelig ikke bare handle om tv-annoncer, eller sociale medier, eller whatever. Det her det er præcis samme principper, følelse, relevans og ægthed, som I kan bruge, når I sidder og sender e-mails. Det er et eksempel fra en B2C webshop, butik, som sender først og fremmest en plain e-mail-tekst. Det virker, fordi der er ikke noget grafisk vidunder, der sidder og lavet et eller andet vildt. Det passer ind i det, jeg normalt vil få på min mail. Men de er ægte. Den første eksempel til venstre. En e-mail for os, der sidder og sender dig alle de her e-mails. Den her e-mail går ud på en ting, og det er at sige undskyld til dem, der modtager dem, fordi de godt ved, at de har sendt lige lovligt mange. Men også forklare, hvorfor de har gjort det. De har været presset til at skulle sælge deres produkter, men de synes også selv, hvis de tog forbrugerens side, at det er træls at få så mange e-mails fra et brand. Nummer 2, det er den ærlige grund til, at vi og alle andre holder archive-sale. Hvis det er inden for tøjindustrien tekstil, så er I vant til det her begreb archive-sale. Hvad er det egentlig? De skriver, jamen vi startede egentlig op og troede, at vi kunne godt undgå at køre rabatter. Og så vågnede jeg op en dag og sagde, at der er jo ikke nogen, der har lyst til at køre rabatter. Det er jo noget, man er tvunget til. Og det var de også blevet, fordi de havde fået et alt for stort varelager af joggenbukser. Så derfor der gav de 25% på joggenbukser. Det gør, at selvom de ikke kun har sendt den ud til mig, så føler jeg mig talt til, og jeg føler, at der er en, der rent faktisk har siddet og skrevet det her. Der er noget ægte bag det. Vi kan også tage et eksempel fra julesweaters, som i december skriver, hvor er fu, nærmeste bar. Det er en drunk-tekst. Det kender I for jeres forhåbentlig for jeres hverdag eller for jeres liv generelt, at man har fået fra en ven eller andet. Der skriver en eller anden besked, hvor der er en masse stavefejl. Det koncept, de har taget og rykket over, fordi det er et velkendt format. Og så er det Nana, der har skrevet det, som er somi-ansvarlig og muligvis fyret i morgen. Hun var bare blevet så glad, og det var så skønt en snaps, så hun ville gerne give 20% på alt. Det gælder også i B2B. Her er der 2 amerikanske eksempler. Buffer synes jeg gør det rigtig, rigtig godt. De skriver i deres CEO's navn, Joel, der siger, bare lige så du ved det, vi ved godt, det er en automatiseret e-mail. Men det er fordi, jeg ikke har tid til, hver eneste gang, der kommer en ny bruger, at give en personlig instruktion. Så ejer man, at man godt ved, at det er automatiseret, i stedet for bare at automatisere det ud. Det kan godt være eksempel til højre med Vino Mofo, som sendte en mail, der var helt forkert. Det er en personlig fejl. Vi har alle sammen lavet fejl. Derfor der accepterer vi også fejl. Så når de skriver, after all, we only just humans, sorry. Jamen, så føler vi igen, der sidder den der person bagved, der lavede fejlen. Og nu kan vi godt sige, ved du hvad, det er i orden. Fejl kan ske. De ejede den, i stedet for at gemme sig. Ja, jeg driver en webshop. Der er mange daglige transaktioner, så skal jeg have kniv, så er jeg simpelthen nødt til at have hjælp. Bestemmer banken? 154 ud af 154 poster er allerede matchet. Banken stemmer. Perfekt. Lad din Neopro blive din assistent. Jeg har ikke kun taget det eksempel med, fordi de sponsorerer Kage. Men jeg har taget det med, fordi det viser, at det her det også virker på LinkedIn. Om det er grin, eller det bare er at stå ud. Og så kobler det til et budskab. Her der snakker vi til nogle personer, som godt kan relatere sig til både det selvstændige liv, men måske også, at de har noget andet end arbejde. Det virker også på LinkedIn. Jeg har lavet et lidt sjovt forsøg, som blev taget 50-50 imod internt. Jeg skal drikke 10 fadøl, og du får 10 tips til e-commerce undervejs. Ja, det er fedt, mand. Tip nummer 10. Ansæt et bureau. I kan sige meget om min præcision, men når jeg kan drikke øl, mand. Da jeg skulle optage tip nummer 10, og jeg sige en så simpel sætning som ansæt et bureau, der tog jeg den 6 gange, fordi jeg simpelthen bare så fuld. Jeg deler det her på LinkedIn internt, jamen der bliver jeg mødt med sådan en, enten er det mega fedt, eller også sådan, Morten, der er lige lidt brand, du måske skal passe på. Ja, men det er min personlige profil, og folk kan huske det, og engagement var godt. Den bliver accepteret. Det kan også være Factorfly. I 6 år. Og sandheden er, at det ikke var mod så meget som ren og skær panik, der fik mig i gang. Her var min situation. Jeg sad i et job med en rigtig god løn, i top 6%. Storytelling. Baggrunden, Minecraft, fuldstændig ligegyldig. Vi kunne sætte en hvilken som helst baggrund ind. Det er et format, som vi kender fra TikTok eller Instagram Reels. Vi er i gang med at fortælle en historie, som passer perfekt til Factorfly, som hjælper nyopstartede selvstændige med CVR-nummer osv. Vi grebet af historien. Historien har altid virket. Det gør det også i dag.
Hvis man bare skal have et format, hvor man siger, okay Morten, det kræver måske lidt for meget produktion, hvad kan vi gøre nu og her? Det kan vi gøre i pausen. Jamen så tag noget af det, vi kender. Det vil passe ind på platformen, men det vil også gøre, at de står ud, fordi der ikke er andre, der nødvendigvis gør det. I stedet for at få lavet et grafisk tekstoverlay i Photoshop eller noget andet. Brug Snapchats. Vi kender alle sammen Snapchats tekstoverlay. Og det gør, at vi kan kommunikere, som Oversize Lifting Club gør herover med, hvem har hængt det her banner op foran min lejlighed. Det passer ind, men det står også ud, fordi vi får præcis Snapchat-vibesene. Det er det, vi skal være sendt i min private indbakke. Der er formater til alle. Alle herinde skal kunne finde et format på denne liste, og sige, det kan vi godt producere, og så toner vi det selv. Hvis det er mod forventning, at der er nogen, der tænker, der var ikke lige nogen på listen, Morten, hvad gør vi så? Jamen, så finder I det på formater, som I kender, men som bare ikke står på listen. Formater, vi kan relatere til. Formater, vi kender, som Kahoot for eksempelvis. Hvordan annoncerer man en ny podcast-episode? Ja, man kan lave et billede og sige, at der er en ny podcast-episode. Eller man kan tage og sige, hvad tror du, at Halvdan Team synes er underkommercialiseret content-format? Jamen det er comment reply. Kør den her ud på ads, og så er det lige pludselig noget, der passer ind, men igen står ud. Men ligesom med tysk grammatik, til jer, der har haft det, så er der altså en undtagelse, der bekræfter reglen. Jeg er Mads P. Nu vil jeg gerne være ærlig og så sige som den første, jeg synes ikke, det er en fremragende reklame. Men vi har alle sammen set den, og det er det, der er strategi. De kalder det en markedsføringsstrategi, neutron bomb, enten så må det briste eller bære. Og alt det, jeg lige har fortalt jer, alt I kommer til at høre i dag, er fuldstændig ligegyldigt, hvis det er, I har 86 millioner kroner i Danmark til at annoncere. Der er lige meget, hvad I laver, skal det nok fungere, ligesom Mads P. heroppe. I slutningen, der findes begyndelsen. Jeg ved ikke, hvor mange, der har hørt det citat før. Nej? Hej. Okay. Det er altså noget, der er nogen, der har sagt, og ikke bare mig. Det er ikke noget, jeg bare har fundet på. Men i slutningen, der findes begyndelsen. Og som Halvdan nævnte også, så har jeg siddet og kigget på den her rapport. Det koster $, altså omkostningen ved at være kedelig. Og der er en masse interessante ting. Jeg vil starte med at sige, at den første 47% af B2C-annoncer er kedelige. B2B er 78%. Så lad os bare sige, at halvdelen af salen herinde, I er kedelige. Det er statistik, det er ikke mig, der anklager jer. Sagt på en anden måde, hvis I skal kunne huske det, halvdelen af jer, I er den ost her. Og hvorfor lige den? Klopperost. Det er fordi, de har det her tagline, smagen alle kan mødes om. Det er jo en ost, der ikke gør nogen fortræd. Smagen alle kan mødes om, ja, den passer perfekt til en familiefødselsdag, fordi den smager af en ostehaps. Men jeg gider da ikke have den i mit pastaret, eller på mit surdejsbrød, eller hvis der er til en date til et eller andet morgenmad. Det er en ost, der er så neutral, at den bare passer ind, og den ejer det. Men det gør også, at når vi går ned og køber, så er det jo ikke den første, vi kigger på. Det er måske nummer 4 eller 5, eller hvis den er på et godt tilbud. Men den er drønkedelig, den ost. Den er nok ikke blevet sjovere i løbet af 4 dage i en taske. Hvis der er nogen, der kigger på den op for grabs i pausen. Hvad er omkostningen ved at være kedelig? Det var oplægstitlen. Svaret er, hvis I er kedelige, så betaler I 2 til 2,5 gange mere for jeres resultater end jeres konkurrenter. Det kan I løse ved enten at være mindre kedelige, eller bruge 2 til 2,5 gange mere budget. Der er præcis 1 uge til, at vi har marketingbio. Og jeg er ved at sidde og færdiggøre min slides og tænke over min afslutning. Jeg vil ikke have det der, tak for i dag, tak for jeres opmærksomhed, connect med mig på LinkedIn. Hvis jeg holder et kreativt oplæg, skal jeg kunne vise, at jeg også kan byde ind med noget kreativt selv. Så jeg har overvejet, om jeg skal skrive en rap. Status her, det er sværere, end jeg lige regner med. Det er en lang aften. Skål. Efter en kop kaffe, en Red Bull, en proteinshake og en bøtte snus, så er resultatet det her. Er I klar på, at vi inden pausen lige hører et lille nummer? Så skidt. Er I klar? Let's go, let's go, let's go! Yeah! Yeah, yeah! Svært at huske 3 annoncer, hjernen bliver slået ihjel. Hvordan husker vi 10.000 i et mediekartel? 47% af B2C er fuldstændig identisk. 78 af B2B helt elendig. Vil du være alfa, eller lærer du ingenting for nogen i den her age of fabrics, hvor alle slavisk følger brandbog? Vær relevant, vær ægte og drop nervøsiteten. Pas ind på platformen, med stå ud og mærke effektiviteten. Men Mads P. gav reaktioner.
Jamen, det kostede os 86 millioner. Vi har været fantastiske, energien ramte maksimum. Helt færdigt, vi har været skønt publikum. Nu er jeg færdig, runder af, vi har den rundt lige. Tak for i dag. Tusind mange tak. Ha' en fremragende pause for tanke popcorn, sodavand og kaffe.